Halløj, og velkommen til. I dag var det meningen, at jeg ville prøve at spille lidt med Stinkbuen, fordi jeg tænkte, at hvis nu man læser nogen ned, og de satte sig i en boks, måske bokser sig ind i Armored Walls, fordi de lover vil heal, at man så måske kunne være heldig at få et Stinkbue-kill eller noget andet. Men den der sky, den laver, den er bare så lille. Og hvilket også er godt, fordi altså de vil lige være alfa OP. Men ja, de er ikke så gode. Så leger jeg lidt med Ildbuen også. Den er okay, den kan jeg godt lide, for den er virkelig irriterende. Fordi det der ild, det spreader sig så forfærdelig meget. Men ja, jeg synes stadigvæk personligt, at Shockwave-buen er den bedste. Explosive-buen er lidt ligeglad med, fordi jeg synes ikke rigtig, at de der skud, de rammer efterfølgende alligevel. Så for min prioritet, vil jeg sige, er Shockwave, ild, Explosive, og så Stinkbuen der. Hvad er jeres? Skriv det eventuelt ned i kommentarerne. Og så lad os bare komme i gang med at spille lidt med de der buer der. Det burde faktisk være dit main skin, det her. Du har det med at være lidt toxic nogle gange, jo. Worst. Altså, det er ikke mig, der er blevet permamutet i CS. Ej, jeg ved ikke, hvordan jeg bliver unmutet. Altså, det er så længe siden, jeg er blevet muted. Jeg bliver stadig skudt efter, jeg ved ikke. Jeg kan ikke ramme. Han er på... Hvad fanden sker? Han er på, op på taget. Han er oppe ned og døde til forholdet. Han ramte ikke. Okay. Det er også træls. Det er han da. Wait, lægger en guld SMG her. The fuck? Der er en lille MK, hvis du ikke ser guld SMG. Er det Claus, der har smadret hele... Jeg tror, det er Claus, der har smadret hele det her, den her bygning, vi går igennem det. Og så lå der en guld SMG. Jeg skal lige prøve at se noget. Ej, så er Claus. Jamen, din nakke er lidt høj. Nej. Okay, det fungerede ikke. Det er super. Han er 80 ud her. Åh, det var sådan en vidt skændende nakke. Jeg ramte ham. Han er 17 liv. Jeg ramte ham med stinkbuen og to ticks ekstra, men han døde ikke. Han er bare bedre. Ja, den er også lidt... Ja, den der save shocker nogle gange. Nej, jeg er ikke armere. Nope. Ramte den ene crack med en stinkbue. Han døde. Nice. Den bliver der siddet oppe. Lige lad være. Ej, det er ikke... Selvom den kan være rigtig træls, det er ikke meget damage, man gør med den. Ej. Man rammer. Det er meget god, hvis vi nokker en. Det er rigtigt. Vi kan prøve at nokke en, hvis der er så bare få en smate til at gå hen på ham og wrestle. Det vil også kunne noget. Jeg tror, der kommer flere hold til igen. Yep. Der er to holder lige nu, og så kom der lidt hold med, så der er fire holder eller sådan noget. Ja. Med os. Jeg minnes det. Jeg kommer bare mand igen. Og lige der. Lige ja. Jeg står fast i 3. Der er også 12 power, der skyder. Kom også green launch, grenade. Hvorfor er det så... Altså, ja, det er den største... Det er ikke bare en... Jeg ved ikke, hvor mange hold der er her. Det er rigtig mange. Jeg tror, der har været 10 holder indtil videre. Det har det ikke engang. En død. Okay, nice. Altså, jeg tror, den største fight, jeg har oplevet i den her sæson. Altså, sådan... Det er sikkert, yep. Det er sikkert voldsomt til sidst i competitive, jeg men altså... Jeg splash mig. Jeg vil poppe den i minis. Skød en... Hvad hedder sådan... Ind til dem. En stink ting. Dem op nord og øst. Yep. Stopper om to buer. Ja, de har så også shockwave buer og explodes. Ej, det er ikke stort area den. Jo, der er nogle ramt der. 5. Rigtig mange 5. Ja, jeg prøver lige at komme ind i zonen nu. Nå, det er ikke nok, jeg er træls ved. Ah. Så er det ikke. Man lige ind. Ja, ja. Han er ikke lige under. Han har cracked. Ja, nice. Det er ham på før. Han battled. Han failed. Før ved du. Han nok. Han nok ham der paddled. Han ved han. First ham der paddled. Jeg blev snart. Nej, jeg blev skudt af en anden. Over han vest. Han havde ikke noget healing ham her. Jeg har én minis tilbage. Der er healing. Cracker en også. Jeg rammer to mand med... Ja, impulse på dem. Jeg cracker ham der helt oppe på high. Eller en af dem her. Ja, jeg er bare træls. Jeg er faktisk rigtig irriterende lige nu. Det er bedsten. Det er det nemlig. Og det er fede nægge. Og han har sjovt. Få ham af. Nok er en her med mig. Nice. Flash blok om der. Første. Han
Rangen på den her bue her, eller det er nok også godt, at den ikke er større, men... Skal jeg en shockwave på, sådan så kunne shockwave ham ud? Ja, men hvis han er Spider-Man... Jamen, jeg heller ham med den her. Okay. Ja, rangen er bare ikke så... Jeg føler bare fuldt i heal op, hvis det er. Ja, valg vores liv. Ja. Jamen, det her, den har du. Du kan bare stinke om, fordi den skal level op på bakken. Jeg tog ikke i zonen. Han healer herovre. Med mig. Oh, yes, ja, han er på mig. Jeg er fanget med alle bills. Okay, det fungerer. Igen. Ja, det fungerer. Ja. Okay, jeg kan også se... Hvis man ikke har Spider-Man, så er Shockwave-buen nok lidt nemmere at irritere folk med. Fordi spreadet på det der stink noget der, det er ikke stort. Nej, det er det ikke. Det brænder meget, det her. Wait, jeg missede. Altså, det var også vildt. Ja, det er meget, det er lidt dumt, jeg brænder alt her. Ej, ved du hvad? Nej, det virker. Han løber over. Sådan lige over os. Ja, jeg er dumt. Hvor er han kan få en klovn på den? Toxic. What? Det er ikke toxic. Lidt. Lille smule. Klovnen, det er bare nice. Ah, det er ikke det, jeg forbinder dem med umiddelbart, men okay. Nå, what? Altså, hvorfor er det folk, de bare skal hoppe ind? Det skal de. Alt under kontrol. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været med kalkuleret. Det der. Jeg har været meget nede at ligge i dag, ikke? Var ikke covid-19 spektat af mig? What? Ja, det er tredje gang allerede, eller sådan noget, ikke? Jo, jeg har været nede at ligge. Ja. Ja. Det er vist. Det er det faktisk. Pizza. What the fuck, den fløj. Jeg digte det så meget videre. Ja, jeg rammer også jeg en 5. Jeg kan sende dig ind, så kommer jeg også lige efter. Jeg har også, jeg har en shockwave. Jeg er nok en, tror jeg. Nej, det gør jeg ikke. Jo, nej, det ved jeg ikke. Er en på plis, der er en der. Prøv lige en scanner her. Det tror jeg, det er jo lidt headshot det der, så det er rigtig smukt. Han døde til. Nice. Så jeg kan bare lige kælde på den måde. Ah, det var sådan, hvis det var headshot, så havde det været rigtig flot. Okay, der kommer et hop. Det er fedt. Jeg brænder af det. Åh, fuck, jeg skulle i ryggen. Og han smidt. Jeg mistede lidt pump igen. Okay. Hvad så? Har han 384? Hold da kæft. Så... Har han spillet den sæson for meget? Ja, det er måske lidt. Ja, jeg er lige lidt... trickshot! Hvorfor... Mit spil føles sådan... Mit spil føles sådan helt blurry. Det gør sådan en flamebo. Blurry? Ja! Yeah. Nå, ja, tror, det har jeg også. Det er lort. Det er, sådan, er det en respawn bug eller hvad? Nej, men det ved jeg ikke om det er, men jeg har haft det et par gange i hvert fald. Fordi jeg kan også se, det ikke... Altså, nej. Hvor er det, jeg bliver skudt fra? Tæt på. Der. Han har ramt 72. Få det ind. Han er meget low. Yep. Ja. Det ligner meget mere, ikke? Som alligevel var rammer godt, men... altså, hvad er det for noget? Cracker. Ja, for det til at falde igen. Det ryger der. Er det ikke? Hvorfor ryger det ikke der? Wait, hvad? Jeg kaster ham lige ud over til dig. Okay, hvad? Hvorfor ryger? Okay. Jeg kan lige have ham der. Jeg kan lige have ham bare stikker. Ham der er det rebootet, han er blevet ramt. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg stink. Han er på mig. Der bygger jeg. Okay. Ja. Jeg ved ikke, jeg var fanget. Jeg kunne nå at smadre væggen alligevel. igen, det altså hver gang, der kommer så mange mennesker. Ja.
Og den eneste grund til det, det er Spider-Man. Det er så forfærdeligt. Okay, jeg vil læse ham her. Ja. Haha. Fade and switch. Galt, han læsede. Hvor er den? Mod nordvest et eller andet sted. Jeg stokker lige med... Ja. Yeah. Jamen, det går så godt. Det. Altså, så godt. Holy shit. Hvorfor har jeg holdt ryggen? Det er fordi, der er for mange spændende buer, man skal med. Nok og en til den derovre. Nice. Der finder jeg til den. Første arm i hvert fald. Ja. Ja, 72 mands mage. Den kom også. Åh, her havde den været perfekt. Her den været perfekt. Stinkbuen. Ja. Han har bokset sig selv ude med walls. Brænder 15.30. Ej, klokken er ikke 5, den er 22.25 faktisk. Det er nice. Yep. Meget fint. Jeg skal bare ham ud i zonen, så hvis han ikke har Spider-Man, så fuck ham. Jeg har ramt ham. Hvor har han failed, han failed. Han kom ind igen. Han tager forlæmmet til det. Nej, det gør han ikke! Men der er ikke det. Jeg har Craig. Craig, ham dernede, der slår... Vi hører. Han blev lidt illegal. Tænk på mig. Åh, for mig. Han har bundet. Der røg ned. Han er bokset. 100. Jeg brænder måske dig. Ja. Og det er den sidste. Åh, oh, nice. Åh, jeg vidste ikke, det var den sidste. Det vidste jeg heller ikke. Jeg så først okay, lige det. Okay. Det er meget bedst. Og det er okay. Okay, jeg går med. Altså, buh, jeg kan simpelthen ikke ramme med dem. Jeg fik et kill med dem, tror jeg. Og så var jeg lidt træls, men altså. Og det er også, når man bare vant til snipers og lige quickscope, det kan du ikke med dem der. Du skal stå og kigge så lang tid. Hvor skal vi ind? Det ved jeg ikke. Ved du hvad, der kan godt være lige trumf for den og sige, at vi tager et andet voldsomt sted, som ikke er lige så voldsomt. Den er virkelig lukket. Åh, den er jo godt. Ej, jeg blev lige skudt ned til 1 HP, mand. Den er jo godt. Den er ikke helt lukket. Nu er han død. Jeg ramte ham 39, han døde ikke. Jeg må blive flickshot af en avogard. Jeg har mækket til dig, så har jeg lige splashes. Okay, jeg har en midt mist og bandage. Nå, jeg kan tage på den, ja. Den måske hurtigere. Det var det. Har du gerne en til mig? Yes. Det virker også. Yep. Når de har fundet en layman. Når de har taget layman. Ah, selvfølgelig. Han er herovre. Ja, nej, der er en. Åh. Oh. Gå ned derovre. Jeg kan ikke komme ud af. Jeg kan ikke komme op. Jeg er helt oppe. Og jeg er level 200. Holy shit. Så er du under fire. Ja. Men der er folk lige foran os. Læser. Den ene. Nice. Jeg er død. Det er træls. Undskyld mig, hvor mit ene. Ikke eksisterende. En first. Nej, det er det ikke. Jeg har ikke ramt ham. Altså. Jeg har ramt ham 3 gange eller sådan noget med sådan en. Okay, fair nok. Han er 9 OP. Feels good, men nice. De er på min face. Nej, de er på mig. De er ikke gode på dig. Jeg kommer nok. Lad os stå på afstand. Kan de blive fucker? Matt. Oh my god. Jeg tænker bare... Hvorfor er det... Ja, hvorfor er fighten her i kornen? Jeg ved ikke. Kornen er bare sådan en sted. Åbenbart. Åh, han var der. Du pikker ikke så ham, eller hvad? Nej, jeg prøver at komme ud, og jeg tror, jeg pikker. Så nå. Super. Så var toxic. Han bruger bare den. Stoppet ham. Nå, den ene. Stoppet den. Ja, det var mig. Nå. Der er en her nå. Åh, fuck. Det er jo det. Jamen, så. I buks. Ja, stop. Kan vi ikke have ja. Det er også mod en duo. Okay. Jeg prøver på at mække det her. Ja, fint. Nej. Det er også kun needles tilbage, det er virkelig skuffet. Ja, det er det virkelig. Ej, men det var dem, der giver så luft før. Hvor er de heldige. Fuck, forget mig. Tak.
Der. Bip, bip, bip. Så. Han er tilbage! Okay. Det var ham. Nej, er det ikke helt? Ja, det er det faktisk. Bare ikke gør noget mod. Eller kan jeg? Op, op og skyde en flere. Ja, det er det. Ja. Det er bare, du skal sådan stå op. Han er ikke der med mere, eller hvad? Ja, jeg sad ikke nok. Ja, det er også det. Ej, det er det mest. Nej. Han er sad ikke. Han er det mest kedelige menneske, jeg har set. Oh, fuck. Der kunne gå ned og join ham. Han overvejer det næsten. Han er så kedelig altså ikke. Det er godt nok det mest kedelige, jeg nogensinde har set. Lige heroppe eller noget. Ja, der. Han er næsten væk. Han er død. Sad. Ja. Var det ham? Ja, det var ham, der sad under. Jeg har lyst til emote. Det må du godt. Det er top. Ej, ikke ham der. Ham er så nederen i sit liv. Altså. Så må man godt. Men det er Gunnar, jeg har fået. Hvor er der? Han skyder. Ja. Kom mig dagen væk. Ja, det var rigtig fedt. Okay. Nå, no, sorry. Jeg skulle sige, jeg har, hvorfor har jeg to World Cards, inden det var et skat kort? Jamen egentlig. Nej, okay. Ej, det havde det faktisk. Det havde været fedt. Og sendte Klaus ind i hovedet, og jeg bare grief alle builds, eller hvad vi kunne. Ej, sådan 17. Gør ikke 15 ud. Jeg kan prøve at skyde dem ind, hvis der. Jeg tager lige en... Nå, okay. 28 dog. Nice. Det er ikke... Du rammer lige med mig, det igen. Oh. Det er meget uheldigt. Oh, ja. Timing. Ja, men det er fordi, jeg prøvede lige at spørge mine ting op. Nå! Okay. Kom ud. Han er ude i zonen. Bag dig. Ja, han er laser. Ja, altså hvis de ikke har Spider-Man, så er Shockwave Boon altså den superior boo. Man kan lide det hele. Selvom de har Spider-Man. Ja, det er rigtigt. Hvis du rammer dem. Det er bare en, der skal holde dem ud. Og så det er rigtigt. Den er... Men de andre også i... Nej, altså... Ja, Shockwave eller Flame. Flame er irriterende. Ja, præcis. Den anden, den er ikke god nok. Det er den virkelig ikke. Det er ikke god nok. Stengel. Nej, det er de to, der er de bedste.